Det er toppredatoren i Sydamerika, så det er et alvorligt rovdyr. De nedlægger tapirer på 250 kilo, store krokodiler. Der er ingen tvivl om, at man skal holde fingrene for sig selv. I forhold til det her med at lukke ind og ud, jamen, så er der kun én nøgle, som virker til anlægget. Så alle forholdsregler er altså taget for, at jaguaren bliver derinde, hvor den skal, og at vores dyrepassere, som jo er dem, der arbejder med den til dagligt, de er på den anden side af hegnet altid. Jeg låser op her til topsikrede, godkendte våbenskab. Hernede, der har skytteholdet adgang. Det er absolut sidste udvej, men det er også en udvej, man skal have, hvis det er sådan, at man er professionel og tager det ansvar på sig, det er at have farlige dyr. Der er de forskellige våben. En kraftig riffel her. 9,3 mm. Og den vil vi bruge, hvis at, der var et stort dyr, måske en bison eller en tapir, der skulle, der desværre skulle afgå ved døden. Hvad vil du tænke som leder her, hvis det nogensinde var nødvendigt at bruge de her? Jeg vil synes, det var frygteligt. Hernede, der elsker vi alle vores dyr.